Og nu, Chris og Chokoladefabrikken. Chokoladefabrikken, Michael. Hej chef, det er Chris. Jeg ringer bare for at sige, at jeg kommer altså ikke på arbejde i dag, chef. Hvad er der så galt i dag, Chris? Jeg blev lockoutet ligesom lærerne, chef. Jeg kommer altså ikke. Jamen, det er kun lærerne, som der kan det, Chris. Jamen alle lærerne, chef, de står ude foran min dør. Jeg går i sympatidemonstration med dem, chef. Hold nu op, Chris. Jamen jeg kan ikke komme, chef. For der er ikke nogen, der vil gribe ind i konflikten. Kom på arbejde, Chris, ellers så griber jeg ind. Jamen der er også noget andet, chef. Fordi jeg er nødt til at forberede mig, chef. Så jeg kan ikke komme på arbejde i dag. Det er forberedelsesdag, chef. Du skal bare passe maskinen, som du plejer. Kom om 10 minutter, ellers er du fyret. Okay, vi ses om 10 minutter, chef. Chris og Chokoladefabrikken. Chokoladefabrikken, Michael. Klar. Chokoladefabrikken, Michael. Hej chef, det er Chris. Jeg ringer bare for at sige, at jeg kommer ikke på arbejde i dag, chef. Hvad er der så galt i dag, Chris? Jeg blev lockoutet ligesom lærerne, chef. Jeg kommer ikke i dag. Det kan du ikke, Chris. Det er kun lærerne, der kan det. Jamen alle lærerne, chef, de står ude foran min dør. Jeg går i sympatidemonstration. Chokoladefabrikken, Michael. Hej chef, det er Chris. Hvad er der så galt i dag? Jeg kommer på arbejde, chef. Det var godt.